lavet her, det er en lille vindmølle ud fra et forsøg, som vi har fået udleveret. Og det vi egentlig har prøvet på ved det her, det er at afprøve forskellige materialer til selve møllevingerne. Vi prøvede blandt andet med et almindeligt plastikkrus. Det fungerer ikke så godt, fordi man kan simpelthen ikke få plastikken spredt ud, så du kan få nogle vinger. Vi prøvede også med pap. Det fungerede heller ikke særlig godt, fordi der endte man simpelthen med, at luften ikke kan få nok fat i vingerne. Så prøvede vi så med den her, det her aluminium, der er rundt om stearinlys, hvor vi klippede det op, og der fandt vi ud af, at det havde lige den rette tekstur til simpelthen at kunne få fat i vinden. Så vi også kan se, hvis den gader drejer rundt. Ja. Men noget andet, vi også fandt ud af, det er, at du kan ikke bare sætte vingerne direkte på den kokpop, der er heromme. Der skal være en lille smule afstand imellem, for at vingerne simpelthen har mulighed for at kunne dreje rundt. Sådan der. Det vi gerne vil vise med forsøget her, det er, at de har allerede lavet et forsøg med håndgenerator, hvor de har set, at bevægelse kan skabe energi. Og i med det her, så er en vindmølle, der drejer rundt, så hvilket er den samme bevægelse, de gjorde med håndgeneratoren, vil de så kunne få en forståelse for, at vindmøllen